kærlighed, det giver kraftfuld magi. Alle mennesker fortjener kærlighed. For nogen kommer den let, men i en verden baseret på udseende og førstehåndsindtryk, Pigerne, når de ser mig, og de løber skrigende bort. virker det for andre næsten umuligt. Jeg har været forelsket mange gange. Det er en særlig følelse. Men lidt kedeligt, når den ikke bliver gengældt. Det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Vi følger nogle ekstraordinære og modige singler, der trods utallige mislykkede forsøg, er villige til at give kærligheden endnu en chance. Er det normalt? Det ved jeg ikke noget om, for jeg er jo ikke normalt, så jeg har aldrig prøvet at gøre det normalt. Jeg har prøvet kontaktannoncer, jeg har prøvet datingsider, jeg har prøvet at gå til singlefester. Nu håber de modige singler, at dette program kan give dem nye muligheder. De hænger ikke på træer, sådan noget kæresterier. Og så er en pige foran sig, og så er det bare... Og hjælpe dem på vej mod den eneste ene. Det får se godt ud, mand. Ja, god dag, piger. Vi følger deres opture og nedture Ja, det gik rimelig galt, altså. i deres søgen efter kærlighed. Godt at se jer. Det er 2 uger siden Louise var på sin første date med den 22-årige Stefan. 18-årige Louise leder efter en kæreste ligesom sine veninder. Hun har kun haft én kæreste i sit liv, og forholdet varede kun en måned. Som 13-årig blev Louise ramt af en virusinfektion, der gjorde hende lam fra livet og ned. I dag skal Louise igen have besøg af Annie og Christina. De har tidligere givet Louise nogle redskaber til at styrke hendes selvtillid. Men de 2 terapeuter synes, Louise trænger til noget mere erfaring og vil udfordre hende til at øge sin datingfrekvens. Vi har også en lille overraskelse i hjernen til Louise i dag. Hun skal på speed date, og det er jeg rigtig spændt på, hvordan hun tager. Hej. Kom indenfor. Så. Så Louise, hvad er der så sket, siden vi snakkede sammen sidst? Så har jeg været på et date med en, der hedder Stefan. Ja. Vi var intuitive. Spændende. Ja, vi har faktisk en overraskelse med. Jeg har en lille overraskelse med til dig. Louise, det er nemlig sådan, du skal på speed date. Okay. Ja. Hvornår? Skal du i morgen? I morgen? I morgen, der skal du på speed date. Er det første gang? Det ser sådan ud Ja. på din reaktion. På den her speed date, der sidder I jo omkring et bord, så er der så nogle fyre, der flytter sig. Så du får lov at snakke med en ny hele tiden. Okay. Endnu en øvelse. Ja, det skal jeg love for. Så skru op for feminin og ærlig og åben og de der, ikke? Jo, det vil jeg gøre. Jeg glæder mig helt vildt til at høre, hvordan den speed date den går. Jeg glæder mig også rigtig meget. Jamen, der hvor Louise hun er på vej hen nu, det er jo på øvebanen. Hun skal ud og øve sig i at være en superdater, uden at høre kirkeklokker ringe. Og det er jo der, hvor man også er i livet, når man er 18 år. Så hun skal ud og øve sig. Hvad er du her? Morten arbejder på McDonald's et par gange om ugen, og han elsker sit arbejde. Baby. Yes. Yes. Sweet. Ja, god dag, piger. I lige måde. Tak. Jeg tager fri. Så er du fri. Ja. Tak for i dag, Morten. Jo, tak. Men i dag er en særlig dag. Morten skal gå tidligt fra arbejde, fordi han skal på sin anden date med Christina. Ja, helt tak. Tak. Og han skal lige nå at få sit gentleman-tøj på, inden de skal mødes. Morten og Christina har været på en date. Jeg så hende i starten. Hun lille sådan måde. Wow. Her lod Morten sine romantiske og gentlemanagtige sider få frit løb. Men Christina ville have mere. Ja, jeg har også 2 år, jeg danser Michael Jackson. Må jeg godt se det? Jeg kan ikke danse, mens ikke er musik nærheden. Så nu er det en spændt og forventningsfuld Morten, der snart skal vise Christina sit ultimative scoretrick. Jeg har med ren glimmer. Og så han som jeg viser til
til Tine Michael Jackson-dans. Så jeg viste hende, hvordan. Ja. Hey! Hej, smuk. Hej. Denningsen. Ja. Et par uger siden. Ja. Ja. Nå, skal vi gå op? Ja. Eller? Claus er 46 år og bor alene i en lejlighed på Frederiksberg. Claus er født med fiskehud eller ichthyosis, en sjælden hudsygdom, der definerer den måde, han ser ud på. Da jeg var barn, mærkede jeg selvfølgelig, at jeg var anderledes. Folk de kiggede efter mig, og jeg lagde mærke til det. Jeg kunne mærke det på et tidspunkt, så jeg vendte mig indimellem om for at give folk ligesom en forskrækkelse. Mange forveksler Claus med et brandoffer, men han ser ud, som han gør, fordi hans hud skifter ca. 7 gange om dagen. Derfor er det vigtigt, at Claus går i bad, vasker sig og smører sig ind hver morgen og aften. Hvis jeg ikke sørger for at blive smurt et par gange om dagen, så vil min hud simpelthen tørre ind og blive meget stiv, og den vil revne, og det vil blive meget smertefuldt. Claus' sygdom stopper ham ikke fra at leve et normalt liv. Til daglig arbejder han i økonomiafdelingen på Bispebjerg Hospital. Claus lever et rigt liv, men der er én vigtig ting, der mangler. Mit største ønske i dette liv, det er i dag at møde en pige, som har lyst til at være sammen med mig, vil elske mig, som jeg vil elske hende. Give hinanden den ultimative lykkefølelse af at være sammen og betyde noget for hinanden. Claus har hele sit liv været single. Han bor alene, men er en håbløs romantiker og savner en kvinde, han kan forkæle. Piger, dem kan jeg godt lide. Jeg synes, at kvinden er den bedste halvdel af jordens befolkning. Jeg elsker at flirte. Jeg nyder at være sammen med en kvinde og have en god snak, og mærke, at hun også kan lide mit selskab. Og hvis jeg en dag skulle finde en pige, en kæreste, så ville hun heller ikke være i tvivl om, at jeg holder af hende. Der er mange nerver på, når man risikerer at blive afvist af 10 mænd. Så Louise mødes med sin veninde for at lægge strategien for aftenens speeddate. Ved de noget om dig i forvejen? De ved ikke noget om mig i forvejen. Ved de, du sidder i kørestol? Nej. Er det rigtigt? Aner jo Hvor er ingenting. det vildt. Så og jeg fik faktisk den mulighed, at enten kunne jeg vælge at sætte mig på en almindelig stol, Og så bare... tage det helt stille og roligt, og jeg kunne vælge at sidde i min kørestol, som jeg er. Jeg ved allerede, hvad jeg vil vælge. Ja. Selvfølgelig vil jeg vælge at være min kørestol. Fordi den her kørestol er jo en del af mig, og det er en del af, det er en pakkeløsning. Vil man være sammen med mig, skal man også være sammen med den. Altså, hvis jeg bare sad på en stol og lige pludselig... Nå, jeg skal forresten lige hente min kørestol, inden vi skal videre. Så tror jeg nok, at de vil stusse noget over, at jeg ikke har været ærlig fra start. Altså, det synes jeg er uærligt, så... Yes. Tak skal du have. Tak. Er du kritisk? Er du kredsen? Er der et eller andet, du tænker på i forhold til det? Altså, jeg tror ikke, jeg vil betegne mig selv som kredsen, som sådan. Så jeg tror bare, jeg vil... Så du har ikke noget imod en, der ikke har været i bad i 20 år? Ej, det kan bare have noget godt. Okay, der er sådan nogle små uskrevne regler, som bad minimum en gang om ugen, ikke? Nej. Og scorereplikker, det er også et no-go. Det gør du bare ikke. Det gør du ikke. Nej, hvad fanden var det? Har jeg spist for meget sukker? Det er bare totalt fed. Så bare med dig selv, det er derfor, jeg siger, at du er jo feminin. Altså, du er jo feminin til tider. Altså, for det meste. Udover når vi ligger hjemme på sofaen og ser film.
for spil. Morten er på sin anden date med Christina, og han har taget hende med på sin yndlingscafé. Her har Morten planer om at vise Christina, at han kan danse som Michael Jackson. Men han skal lige snakke hende varm først. Hvordan du vil med Michael Jackson? Ja. Hvordan? Han er god til at danse. Ja. Han kan danse ligesom Michael Jackson. Hvem? Michael Jackson. Han kan danse ligesom Michael Jackson. Hvem person? Dig. Nå! Jeg tror, du er min anden person. Nej, det er dig. Okay. Okay. Det er sødt sagt. Tak. Du er også meget sød at snakke med. Du er også sød at snakke med. Hyggeligt. Ja, det synes jeg også. Ja, meget. Ja. Da han dansede, der synes jeg, at der bliver lidt vildt med Morten. Jeg synes, at han er for lækker. Altså, jeg synes, at han er hammerende god til den første gang, da han skulle danse med Michael Jackson. Det var så bare rigtig flot. Hyggeligt at se hende igen. Ja. Også hyggeligt at hun ser, at jeg danser. Dans, det går rigtig godt at danse om Michael Jackson. Hun sagde til mig, du er så sej at danse og meget god. Var det hårdt? Ja. Ja, det er hårdt, at man danser med Michael Jackson. Meget. Ja. Det er derfor, jeg har danset 2 år. Hvem er dig? Ja, jeg danser ikke ligesom Michael Jackson. Jeg kan ikke danse med Michael Jackson. Så du har til mig? Ja, så har jeg set dig danse. Ja. Det er også samme. Ja, det er det samme. Louise er klar til sin allerførste speeddate, hvor hun skal møde 10 fremmede mænd. Hun risikerer at finde kærligheden eller blive fuldstændig afvist. Og Louise er den eneste, der sidder i kørestol. Når de andre gæster kommer, er det totalt overvældende. Sidder og kigger lidt rundt og får øje på nogle af de fyre, der sådan trådt ind ad døren. Ja, velkommen alle sammen til C1's Speed Dating. Får ikke øjenkontakt med nogen som sådan, men jeg kigger sådan lidt rundt og ser, hvad aftenen har at byde på. Det ser ikke dårligt ud overhovedet. Jeg hedder Louise. Jeg hedder Ivan. Hej. Jeg hedder Louise. Hasen. Jeg hedder Louise. Hej Louise. Hej. Jeg hedder Louise. Efter dig en gutter lige på en sidste, ikke? Hej, jeg hedder Louise. Goddag. Thomas. Jeg hedder Louise. Til dagligt der arbejder jeg ude i et medicinalfirma. Jeg arbejder som elektriker og VVS'er. Det er rart med et job, som man kan stå op til og ikke tænke, fuck, jeg skal på arbejde. Ikke? Jeg har min egen lille virksomhed sammen med min far. Bor på Amager, ikke? Super. Ja, pisse fedt, man. Det er meget sjovt at sige, at jeg var faktisk også i New York sidste år. Sidste år? Ja. Efterfølgende vil jeg gerne læse jura. Ej, undskyld, det lyder også sjovt. Nej, det er okay. Jeg begynder at trætte lidt ned for at have lidt mere tid til at se venner og lave sådan noget som det her blandt andet. Det har der ikke været så meget tid til de sidste 3 år faktisk, ikke? Så... Jeg elsker at spise fisk, du ved, ikke? Nu har jeg aldrig fundet på at spise min egen selvfølgelig, du ved, ikke? Men
tiden løber fra en lige pludselig. Man skal også måske have en eller anden, der lever resten af livet med på et tidspunkt, ikke? Men du sidder i kørestol der? Ja, det gør jeg. Ja, okay. Det skræmmer mig overhovedet ikke, at Louise hun sidder i kørestol. Det er ikke, fordi jeg har noget kørestolsangst eller et eller andet der, ikke? Det første, jeg tænkte, det var sådan lidt, oh shit og sådan noget. Jeg tænkte, det var ikke en pige, som jeg normalt ville snakke med på nogen som helst måde. Ingen steder. Jeg havde måske sådan lidt noget med samvittigheden, da jeg skulle snakke med en, fordi altså, man kan jo rigtig tillade sig at sige nej, synes jeg. Så selvom hun har været ude for den der kæmpe ulykke der, så virker hun stadig glad og smilende, og ja, det virker stadig som om, der er masser af livskraft inde i hende. Og det kan jeg godt lide. Men hun var jo egentlig skidesød at snakke med, så det var helt fint. At få lov til at lyndate 10 forskellige på en aften, det må være rekorden. Det har bestemt ikke skræmt mig. Det har måske givet mig mere blod på tanden. Lige rundt om hjørnet i en anden af byens mange caféer sidder Claus med nogle venner og diskuterer det vigtigste i livet. Hvilke type kunne du godt forestille dig? Det skal jo ikke være sådan nogen her, vel? Jo, det må det gerne være. Det må det gerne være. Men altså, jeg går for det første efter en pige, som man kan snakke og har intellektet med sig. Altså en, man kan... Det er den smukkeste pige-kvinde, man ser, ikke? Og så når hun åbner munden, eller hendes holdninger er helt skæve for en selv, ikke? Det kan godt være, at hun er flot og dejlig og sådan noget, ikke? Bort alligevel. Lige nøjagtigt, ikke? Og så kan du møde en, som måske ikke er særlig køn, eller noget andet, som bare siger sådan her, fordi der er noget spil, ikke? Men indtil videre skal jeg bare have mødt en, der har lyst til at lære mig lidt bedre at kende. Altså, hvis jeg først bliver rigtig glad for et menneske, en kvinde, så er jeg ikke i tvivl om, at hun vil være vidende om det, fordi jeg er meget et varmt menneske og et kærligt menneske, og jeg er ikke bange for at vise det over for vedkommende. Man skal ikke komme med tungen ud af halsen. Nej. Vel? Fordi så skal det gå væk. Man skal ikke være hungrende. Man skal tage det stille og roligt og prøve at vise, hvad man er. Ja. Nu er jeg ikke selv kvinder, men dem, jeg har hørt om tale om, som også har datet og sådan noget, ikke? De bliver trætte af, når den samme fyr har skrevet inden for 5 minutter, var ved at sige, har skrevet 3 sms'er til dem. Hvordan går det? Har jeg synes, du er sød og sådan noget. Så sådan noget, vi gider ikke det her, vel? Ja, men de gange, hvor jeg så har mødt en pige, som jeg synes kunne være spændende og interessant at lære endnu bedre at kende. Hvis jeg ikke føler, at jeg får ligesom et respons på, at hun også synes, jeg er spændende, så stopper jeg også. Jeg skal passe lidt på med ikke at blive udnyttet. Forstået på den måde, at jeg havde på et tidspunkt, jeg kendte en, som jeg var rigtig, rigtig glad for, men som brugte sine børn og sin egen sygdom til at få mig til at hjælpe sig. Og der blev jeg ved lidt for længe. Men vi har jo 2 ører i munden, og du skal lytte dobbelt så meget, som du taler, ikke? Har du prøvet det? Nej. Ja, det er nok også der, hvor jeg har et problem. Så skal vi have en øl med, skal vi ikke det? Eller har du nok finde? Jeg siger ikke nej tak. Det ord har jeg ikke lært. Du har så glat knald. Efter en vellykket dans har Morten endnu et par s'er i ærmet. Jeg kæle for dig sådan ligesom katagtig. Rav. Rav. Du er yndig, ligesom en prinsesse. Natten, stjerne, månen skinner. Du er så smilesødt og hvide tænder. Kraftig, stærke, yndig, stærke hjerte. Kærlighed og yndig og blomster op med træer, lyser tænd. Træer kan også gøre, du hører dem. Jeg bliver rigtig glad, da han digtede til mig. Jeg blev helt indeni kroppen. Næsten så måske går tur og se på stjerne, og så hun holder mine arme, mens går tur. Ja. Det er ikke nemt at se hende. Hvor bliver hende af? Hallo? Jeg står her. Hvorhenne? Hernede. Jeg nåede her. En nisse? Jeg ikke. Han er forelsket mig. Eller han kan rigtig godt lide mig, at han tror, at jeg er forelsket. Mig og Morten, vi gik op i kæreste.
Louise har været på sin første speeddate nogensinde, og i lejligheden venter en mail, hvor det vil vise sig, om aftens speeddate har været en succes eller total fiasko. Jeg har slet ikke nogen mavefornemmelse omkring det. Så det må vi se. Hvad den mail viser. Jeg ved ikke, hvordan jeg tager det, hvis der ikke er nogen, der har sagt ja til bare at vente. Altså, jeg synes, det ville være hårdt at skulle erkende, at der var 10 fyre, der ingen mulig interesse havde. Altså, jeg ser 2, 3, 4. Jeg ser 5 matches. Ud af 9. Så det er jo det var faktisk meget mere, end jeg havde forventet. Det blev ikke til tårer over et hjørne i aften. Nice. Claus skal i dag have besøg af Annie og Christina, som forhåbentlig kan guide ham i hans søgen efter drømmekvinden. Claus. Christina? Claus. Claus, hvad tænker du selv om det her handicap? Jeg tænker jo langt hen ad vejen, at jeg ikke er forskellig fra andre mennesker. Altså, til daglig tænker jeg ikke på, at jeg er handicappet. Jeg fungerer på alle mulige, eller på samme måde som alle mulige andre. Går i byen og til fester og deltager overalt, hvor jeg kan være til stede. Når det så kommer til kærligheden, så har du haft nogle udfordringer. Skal du ikke sige det på den måde, ja? Ja. Jo, det er meget pænt sagt. Hvad er det, de udfordringer, de går på? Jeg har mange gode veninder, som jeg snakker rigtig godt med, men jeg er aldrig kommet det skridt videre, at det med at have et godt venskab, et godt forhold til en pige, er gået hen og blevet til et kærlighedsforhold. Der var en, der sagde på et tidspunkt faktisk, at hvis ikke var for mit handicap, så ville hun godt være kæreste med mig. Ikke? Det gør jo også, at man så holder sig lidt tilbage og siger, okay, så vil jeg ikke tage det nederlag, kan man kalde det. Ikke? Mm. Hvad er det for en pige, som du godt kunne tænke dig at være sammen med? Hvad er det for en kvinde? Det er en pige, der for det første har humor. Hun skal også være intelligent. Hun skal være charmerende. Hun skal være selvstændig. Jeg kan godt lide en pige, der giver modspil. Hun skal være naturlig. Så har jeg en svaghed for langt hår, så hvis hun har langt hår, så gør det heller ingenting. Hvis man gerne vil finde kærligheden, og man har en lang række af kriterier, som skal være opfyldt, jamen så indsnæver man altid sit udvalg. Og det er der, hvor jeg tænker, at det har Claus faktisk ikke råd til i den situation, han står i, for udvalget er i forvejen ikke kæmpestort. Så jeg synes godt, at vi må udfordre Claus lidt på de krav, han stiller, og gøre dem mere realistiske. Claus, jeg har taget nogle billeder med, som jeg godt kunne tænke mig, du skulle prøve at kigge på. Spændende. Ja. Ja. Hvad tænker du, når du sådan lige ser billederne? Jeg tror, at jeg tænker det samme som folk, der ser mig første gang. De tænker, at det ser da egentlig lidt uhyggeligt ud. Men der er et menneske bagved, ikke sandt? Så der skal man jo kende vedkommende for ligesom at blive glad for vedkommende. Ikke? Jeg kan godt se, at det kan virke lidt underligt, at man stiller krav eller har en drømmekvinde, når man ikke selv er prinsen på den hvide hest. Men omvendt synes jeg også, at hvis man ikke har nogen drømme, hvis man ikke har nogen holdninger til, hvordan tingene de skal være, hvad har man så egentlig at byde på selv, når det kommer til stykket? Så jeg synes godt, man kan tillade sig at have nogle drømme, nogle ønsker, nogle krav til et andet menneske. Ellers så tror jeg også, man for hurtigt finder sig for meget. Når du nu prøver at kaste ud i det her med åbne øjne og åbent sind, så tænker jeg også, at den her risiko for at blive afvist eller for at blive vraget, som vi har snakket om, den er til stede. Det er den.
Og den tror jeg, du skal tage med, og det skal du tænke på som værende et vilkår, der er for alle mennesker. Ja. Og det er ikke ensbetydende med, at du er forkert, fordi du er rigtig, som du er, og du er, som du er. Så jeg skal sammenligne lidt med, når jeg spørger en pige om, hun vil danse, så er der nogen, der siger, nej, det kan hun slet ikke. Det har hun ikke lyst til. Hun skal lige have en pause, og alligevel hun danse 2 minutter efter. Og Claus, hende, som ikke engang har lyst til at danse med dig, hun vil under ingen omstændigheder være noget for dig. Overhovedet ikke. Tværtimod. Og det er også godt at huske på. Det er også godt at finde ud af med det samme, ikke? Ja, det er rigtigt. Ja. For jeg tror ikke på, at det er handicappet. Når det kommer til stykket, der er problemet. Det er et spørgsmål om, man har fundet den, der kan overskue og er rummelig nok til at håndtere det, at man har et handicap. Der, som jeg også tit siger, jamen alle har formentlig en eller anden form for handicap. Det er bare noget, der er mere eller mindre synligt. Hvordan det går? Ja. Tak for det. Tak for besøget og hils derhjemme. Det her med, at Claus han skal finde kærligheden, der er ingen tvivl om, at jeg synes, det er en svær udfordring. Og at vi kommer på arbejde. Og det er Claus også. Og hvordan det her ender, det tør jeg slet ikke sige. Efter sin speeddate og den positive respons er Louises selvtillid blevet betydeligt stærkere. Men hun har valgt ikke at følge op på nogen af dem, hun mødte til speeddaten. Der er nemlig en helt bestemt person, der fylder i Louises tanker. Hej Stefan. Godt at se dig. I lige måde, og tak for sidst. Jo, tak i lige måde. Vi hyggede os rigtig meget sidst og grinte, så jeg tror, at vi har nogenlunde samme humor, så jeg er ret sikker på, at vi får det sjovt. Og sjovt får de det nok, for Stefan har inviteret Louise til et stand-up show. Men det store spørgsmål er, om Louise tør tage det et skridt videre. Tak. Det gik rigtig godt sidst, så der er selvfølgelig lidt forventninger til, at det går godt. Så jeg er rigtig spændt. Men egentlig så tror jeg, at det mest sandsynlige, det er jo nok, at de her kørestole, de er jo nok slet ikke til handicappede, der tager i Tivoli. De er i stedet til personer, der tager i Tivoli og bliver handicappede, mens de er der. Jeg havde det rigtig godt, da jeg sad derinde, og et par gange tænkte jeg, det kunne da være hyggeligt med et kram, eller det kunne være meget hyggeligt med sådan et eller andet. Da jeg sad derinde, så overvejede jeg der på et tidspunkt at lægge armen om hende, men var måske lidt genert tilbageholdende. Tænkte, hvad tænker hun om det her og sådan noget. Så. Det kunne have været meget hyggeligt, hvis han lige smækkede armen om mig eller et eller andet. Jeg plejede at være på chatforum. Jamen, det var en hyggelig aften. Det har været rigtig hyggeligt, og det har været sjovt, og vi har grint, og vi har drukket øl, og har snakket, og det vil jeg hellere end gerne gøre igen. Jeg kunne også se mig selv blive kæreste med Louise. Jeg synes helt klart, at hun har nogle af de kvaliteter, jeg leder efter, som hun er åben, hun er sød, venlig og humoristisk. Jeg tror det, eller jeg håber, at Louise også tænker, at jeg er en sød fyr, og hun gerne vil se mig igen. Han er ikke pæn, eller hvad? Mød Dorte, der drømmer om en kæreste i sin nye lejlighed. Hvad skal du huske? Kondomer. Kim prøver igen. Jeg er meget tolerant, men lige med hensyn til ham, der havde jeg virkelig bare lyst til ligesom at slå ham nogle gange. Og Claus bliver afvist af sin første date.